OB spiller jo god fodbold, lidt mesterhold. Har alligevel mistet nogle af spillerne. Sønderjyske lige sådan, og det er jo lidt det her med, når OB, de vil spille fodbold, de vil stå langt fremme på banen. Songarni med en mulighed i højre side, en god omstillingsmulighed for Sønderjyderne. Songarni kommer ind i feltet, Johan Absalonsen får ikke træffer, Adam Aguirre kommer til. Augustinusen med mulighed for afspil via Kasper Risgaard. Andreas Augustsen fuld firespring den anden vej. Fine ting af den tidligere U-landsholdsspiller Augustsen. Songarni ligger ind i feltet, Augustsen ind foran Nikolaj Larsen. Opmærksom og til stede. Hver gang OB har vundet mesterskabet, har man talt om, at de har brudt henholdsvis Brøndby og FCK's stimer. Lige nu er det Bjørn Poulsen, der bryder Rasmus Delander. Poulsen sparker! Han har en glimrende teknik afslutningsmæssigt. Deltager også i afslutningstræningen, Bjørn Poulsen. Ja, det er en super erobring her, Bjørn Poulsen, men her skal han ikke tage et træk mere, gå mere direkte på mål, i stedet for at afslutte uden for feltet. Indtil videre med de første to afslutninger i kampen, 23-årige Bjørn Poulsen. Enevoldsen med en presset aflevering fra mod Risgaard. Det giver en omstillingsmulighed til sønderjyderne. Johan Absalonsen igennem bliver nedlagt af Kenneth Emil Petersen. Ingenting, siger Jakob Kelitz. Vinker afværgende. Så ud til at få en besked i øret med det samme fra sin linjevogter. Absalonsen over for Augustinusen. Absalonsen igennem. Nikolaj Larsen insisterer på at holde buret rent i Haderslev, og han bliver testet i forbindelse med at forsøge en fantastisk første touch. Prøv at se den her første touch på en så høj bold, der dumper lige ned. Der er det altså svært. Der får han altså lagt den til rette for sig selv, Absalonsen. Og en fin afslutning. Han har klart været kampens bedste spiller, synes jeg, Absalonsen. Meget aggressiv.